Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Ja. Jamen, jeg kan ind i statsforvaltningen på grund af det show her, hvis jeg ikke passer på. Vi har været der en gang. Er nogen, der har været der? Statsforvaltningen? Ja, jamen altså, jeg håber aldrig, vi skal derhen igen. Det var det mest frygtelige sted. I har hørt rygterne også, de af, der ikke har været der, ikke? Rygterne om statsforvaltningen. Statsforvaltningen er jo en offentlig instans, der stjæler små børn fra deres forældre og giver dem til deres mor. Og der arbejder kun kvinder på statsforvaltningen. Ikke unge kvinder, ældre kvinder, kvinder, der ligner mænd. Mange af dem har været mænd. For der er så meget østrogen i luften inde på statsforvaltningen, at man udvikler bryster for menstruation inden for 14 dage. Jamen at gå ind på statsforvaltningen, det er så at gå ind i en kæmpe stor livmor, ikke? Det er sådan... Man sveder, ikke? Man mister mælet. Man ved, at for hver mand, der klarer den, er der millioner, der har fejlet. Jamen, vi kommer ind, vi møder vores sagsbehandler, Gitte. Gitte havde et billede af sin familie, stående på sit skrivebord. Hvor syg er man så? Alle andre mennesker, der kommer på det kontor, har familier, der er gået i stykker. Men det generede da ikke Gitte. Hun er nærmest lidt stolt over det. Ja, vi var nogen, der klarede den jo. Man ser jo meget, når man arbejder her, så ved man da, hvad man ikke skal gøre i hvert fald. Men skal vi kigge på jeres kuldsejlede lorteliv? Jeg kan se her, at I har snakket om en 7-7-ordning. Er det stadigvæk den model, I går efter? Og så kiggede Gitte meget, meget længe på min ekskone. Og jeg har aldrig været så bange for, hvad hun kunne finde på at sige. Altså, hvis hun lige der havde peget på mig og sagt, Gitte, undskyld, må jeg kalde dig det, Gitte? Tak skal du have, søde Gitte. Det er bare fordi, børn er lidt utrygge, når de er hos deres far. Det er de da ikke. Jo, de er lige lidt utrygge. Det er de da ikke. De er faktisk lidt utrygge. Det er de kraftedme da ikke! Jeg tror, det er fordi, han bliver så vred.